Ingen Mads, I må gerne gå videre og sige, så skal vi have Carl. Carl Gustav, ja, Sigurd og Carl Gustav er tjekket af. Og deres mor er også tjekket ind. Jeg har nogen løs til, så vi kan finde på at tale med. Og jeg mangler vand til mig. Hvad er det for et hus, man kan lukke op, men som man ikke kan bo i? Pandekagehus! Det er ikke også mit svar. Det kan man ikke lukke op. Hvordan kan en hest hoppe højere end et hus? Hvis det er et stejlehus. Hvis det er et stejlehus. Hvis det er et myretue, det er også et hus. Myrerne. Er du klar til at gå? Hun er så glad. Jeg kan ikke engang gå. Fordi der er ikke nær så mange biler, som hen i det mod sydlige svikken. Det er det. Men, så det gør jeg altid på mine nerver. Lang for lang. Så er det godt, det der. Så er det der. Jeg er på tv.